Jeg er blevet overfaldet. Jeg er blevet overfaldet. Nogen overfaldt ham og slog ham bevidstløs. Nogen overfaldt ham og slog ham bevidstløs. Jeg var bevidstløs og kunne ikke høre min alarm. Jeg var bevidstløs og kunne ikke høre min alarm. Jeg slukker min alarm. Jeg slukker min alarm. Sluk for lyset for at spare elektricitet. Sluk for lyset for at spare elektricitet. Jeg sparer penge, fordi jeg vil gerne erstatte mine gamle møbler. Jeg sparer penge, fordi jeg vil gerne erstatte mine gamle møbler. Jeg er nødt til at erstatte mit tastatur med et nyt. Jeg er nødt til at erstatte mit tastatur med et nyt. Dit tastatur trænger til at blive udskiftet. Dit tastatur trænger til at blive udskiftet. Græsset trænger til at blive slået. Græsset trænger til at blive slået. Han slår græsset. Han slår græsset.